Hej, kom med indenfor. Hvis man skal være elev hos os i Ting, så vil man med tiden skulle have de samme opgaver, som Morten og jeg har, som har butik. Man vil allerførst og fremmest skulle være sig selv, være service-minded, være ok med, at kunderne kommer og bare kigger. Man behøver ikke at skal købe, men det er fint bare at rundt og kigge. Og vel egentlig i det hele taget, så handler det sig om, at der skal være, man skal yde den bedste service, man overhovedet kan. Kunderne skal altid føle sig velkommen. I Ting lige nu har vi jo ikke nogen elever. Vi har kun ligget i de nye lokaler her i 8 uger, og er ved at finde ud af, hvordan vi skal lave vores planlægning. På sigt håber vi meget, at det kommer til at indbefatte en elev også. Det vil vi rigtig gerne. Vi vil gerne være med til at uddanne nye elever. Vi føler, at vi har noget, vi kan byde ind med her. Vi føler, at vi har en arbejdsplads, man skulle kunne have lyst til at lære i. Ha' en dejlig dag. Vi ses!